Hammerslang allihop. Mit navn er Heinrich Hammerslang, og velkommen til Hammerslang. I dag har vi to hold, nord- og sydholdet, og vi skal se på dette hus. Det er så sydholdet. Hvad hedder du? Jeg er nordholdet. Nå, det er nordholdet. Mit navn, det er... Mit navn er Nina Nordhold. Tak til dig, Nina. Så skal vi se på det næste hold. Det her, det er så sydholdet. Velkommen til dig. Hvad hedder du? What's up? Mohammed. Mohammed Sydhold. Hører du det? Jeg ved. Rart at hilse på dig. Lad os komme i gang med at spille. Eller kigge på huset. Er det håbt? Først skal vi lige have et kig uden på huset. Er det håbt? Det her det er huset. Som du kan se rødt. Det her blev malet her. Det er 87. 87? Ja. Det kan også holde i mange år. Man kan godt se, at det trænger lidt til lidt meget. Åh. Prøv at se her, der er det lidt rundt i træet. For det udtrænede øje kan man ikke se noget. Vi går videre. Her er der så et vinduesparti. Lækkert udsigt på begge sider. Ej, ej. Nu er min øjne det. Det er ægte mahoni, det kan jeg sige dig. Er det ægte mahoni? Ja, det var også det, der først sprættede mig. Tag alt det, jeg lavede af ædelkorn. Tag noget med lidt mod, okay. For det ser mere livagtigt. Det er for at skyde på et rent årstal. 68. Tæt på 67. Det var så udenfor. Vi går indenfor. Tak til dig, Nordhold. Hej. Nu skal vi så indenfor og kigge indenfor. Gå ind, sydhold, og så ser vi på huset. Alle håb. Så du kan se, der er plads til meget hygge herinde. Meget rummelighed, knærække, krydderier, stumtjener på væggen. Ah, for satan. Nå. Det er jo værd, at det kan ikke være en løs hoved. Loftet, som du kan se, meget højt loftet, så får en små knorte. For os, altså det er lidt trængt. Flot vindue, tre vinduer, ned til bæk. Lækker luftigt, lækker ventilation, det hele er i orden herinde. Lad os gå udenfor og afgøre, hvem der gætter på det rigtige beløb. Ja, hvad kan du så skyde på? Det dejlige hus koster. Ja, altså, når jeg har set på det og afgørt, at der er nogle små ting, der lige skal finpudses, vil jeg byde til at byde på 5,6 siger nordholdet. Lad os så se, hvad sydholdet har at sige. Mohammed, hvad gælder du på, Mohammed? 1. 1, komma hvad? 0. 1,0. Lad os. Millioner. Kroner. Det er for lidt at sige det her spil. Lad os se. Du siger 1 million. Lad os se, hvem der er tættest. Den koster 5 millioner kroner. Er det mig, der har vundet? Ja, men det var meget langt fra. Lad os se, hvad vinderpræmien er. Dem bor, når vi kommer hjem igen. De er ikke med nu. Ej, har jeg vundet den kat? Ja. Katten er til dig. Ej. Det er staten, man kan vide. Tillykke med katten. Og til dig vil jeg sige, du får min mic. For det. Jo. Den kunne være noget for dig, Mohammed. Vi takker af på gensyn i næste Hammerslag med Heinrich. Allihop. Hej sammen. Thank you.